Besvarelse af astronomiopgaver 1-9. Opgave 1. Hvorfor er der dag og nat? Jorden roterer omkring sin egen akse på knap 24 timer. På den side af jorden, der vender ind mod solen, er det dag, mens på den anden side, der vender væk fra solen, er der nat. Opgave 2. Hvorfor er der årstider på jorden? Når årstiderne skifter, hænger det sammen med, at jorden hele tiden flytter sig i forhold til solen. Når jorden bevæger sig rundt om solen, roterer den også om sig selv i en slags akse, som hælder med 23,5 grader. Ved grund af hældningen skiftes den nordlige og sydlige halvkugle til at pege mod solen i løbet af jordens kredsløb om solen. Når jorden så befinder sig i den bane, hvor den nordlige halvkugle peger mod solen, så får vi mere sollys i løbet af døgnet. Dermed varmer den ekstra solenergi jorden og luften op, og så derfor har vi så sommer. Efter så et halvt år er gået, og jorden er nået om på den anden side af solen, er det nu den nordlige halvkugle, der ligger i skygge. Det er for eksempel også grunden til, at det bliver forår og sommer i Australien, imens vi har efterår og vinter. Hvis jorden nu ikke havde sin hældning, så ville vi faktisk få den samme mængde solstråling hver dag, hele året rundt. Altså det vil opleves som at solen står op og går ned på samme klokkeslæt året rundt. Vejret vil ikke ændre sig, og under de forhold vil livet på jorden også være meget anderledes end det vi i dag kender. Opgave 3. Hvad er en midnatssol? Hvor kan man opleve den, og hvorfor kan man opleve den? Midnatssol er om sommeren, når solen ikke går ned nord for polarcirklen, og hvor solen i et par måneder er synlig hele døgnet rundt. Og det der er meget særligt ved den, det er, at det ligner en type solnedgang, men solen går bare ikke rigtig ned. Og det kan også ses i denne illustrering, hvor solen gradvist går længere og længere ned som en type solnedgang, men hvor solen stadigvæk vil blive ved med at være synlig. Og det kan forstås ved, når du har jorden, som har en hældning på 23,5 grader, og du har polarcirklen heroppe, så når solen står stik nord for, så vil til trods for jordens rotation vil det altid være sådan, at solen vil vende mod polarcirklen, og solen vil hele tiden være synlig. Og det er derfor, at her, når solen i princippet er nede for os andre, så kan den ses op ved polarcirklen. Månen og solen. Opgave 4. Hvad er en måne, og hvad er en sol? Månen kan forstås som en naturlig satellit, hvilket kredser om et himmellegeme i en bane styret af planetets tyngdekraft. Solen er en stjerne bestående af gas, der sender lys og varme ud i rummet. Solen blev dannet sammen med planetsystemet for over 4,5 milliarder år siden, da en stor gassky i galaksen faldt sammen og dannede en gruppe af stjerner, hvor solen var en af dem. På jorden kan vi ikke undvære solen. Den er kilden til alt liv omkring os, og solen driver desuden årstider, havstrømme, vejret og klimaet her på jorden. Temperaturerne i solens kerne kan nå helt op til 15,5 millioner grader, og selvom dens overflade kun er omkring 5.500 grader, er det alligevel så varmt, at alt stof fordamper og bliver til gas. Opgave 5. Hvad er månens faser? Månen har overordnet 8 faser, der indgår under nymåne, tiltagende måne, aftagende måne og fuldmåne. Nymåne er, hvor månen ligger mellem jorden og solen, og dens mørke side derfor står vinkelret på jorden. Tiltagende er, hvor månen gradvist bevæger sig bag om jorden og derved bliver mere synlig. Fuldmåne er, hvor jorden ligger mellem månen og solen, hvorved månens lyse side står vinkelret på jorden. Aftagende måne er, hvor månen gradvist bevæger sig om foran jorden og derved bliver mindre synlig. Opgave 6. Hvad er en solformørkelse, og hvad er en måneformørkelse? Solformørkelse sker, når månen passerer ind forbi solen og skærmer for solens lys. Alt efter hvordan solen og månen og jorden står i forhold til hinanden, oplever vi forskellige typer af solformørkelse. Selvom at solen er 400 gange større end månen, så ligger månen også en afstand af 400 gange længere væk, og det vil resultere i, at solen og månen ser lige store ud på himlen, og at månen derfor er lige akkurat stor nok til at dække for hele solen. Så i det øjeblik, hvor solen, månen og jorden står rigtigt i forhold til hinanden, vil månen kaste en skygge et sted på jordens overflade. Den skygge opleves som en solformørkelse af det normale dagslys, og det varer normalt i 3-4 minutter. Den præcise skygge, der dannes, defineres som kerneskygge.
En total måneformørkelse opstår, når månen ved fuldmåne glider gennem jordens kerneskygge. Da månens bane omkring jorden hælder ca. 5 grader, vil månen ved fuldmåne i de fleste tilfælde passere enten over eller under jordens langstrakte kegleformede kerneskygge. Der er nu helskygge og halvskygge. Opgave 7. Hvilke andre planeter er der i vores solsystem? Hvilke er gasplaneter og hvilke er klippeplaneter? Der er 8 planeter i vores solsystem. Merkur, Venus, Jorden, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun. Tidligere har Pluto været anset for en planet, men den er blevet nedgraderet til en dværgplanet. Hvad er en gasplanet? En planet bestående hovedsageligt af gasser og er uden fast overflade. De 4 yderste planeter, Jupiter, Saturn, Uranus og Neptun, kaldes for jovianske planeter og består af gas. Hvad er en klippeplanet? En klippeplanet er en planet, som har en fast overflade. Klippeplaneterne ligger tættest på solen. De klippeplaneter, vi har i vores solsystem, er de 4, som ligger nærmest solen, som er Venus, Merkur, Jorden og Mars. Opgave 8. Kan man bo på dem? Hvorfor og hvorfor ikke? For at kunne bo på en planet skal der være vand, ilt og kuldioxid. Temperaturen skal også være tilpas, da man ikke kan bo i et klima, der hverken er for varmt eller for koldt. Det er ikke muligt at bosætte sig andre planeter i vores solsystem end Jorden indtil videre. Andre planeter som Mars har vist tegn på eventuelt liv, i det man har fundet vand. For at en planet skal have mulighed for at blive bosat, skal placeringen af planeten være nøjagtig i forhold til solen, da den mindste fejlplacering kan formå at gøre klimaet alt for koldt eller alt for varmt. Man regner med, at gennemsnitstemperaturen skal være mellem 0 og 100 Celsius, for der kan opstå liv. Dette kaldes også for beboelseszonen. Mange forskere søger efter andet liv i vores univers, da vores solsystem kun er en mikroskopisk del af universet, og der sagtens kunne være mulighed for andet eksisterende liv. Opgave 9. Findes der himmellegemer i vores solsystem? Udover solen består vores solsystem af alle de legemer, der kredser omkring den. Omkring solen kredser planeter, asteroider og kometer. Planter er mørke himmellegemer, som tilbagekaster solens lys. Omkring nogle af planeterne kredser planetens måner, der ligesom planeterne også er mørke himmellegemer. Kometer er himmellegemer, der består af en fast kerne omgivet af diffus stof. Mellem Mars og Jupiter findes et stort antal asteroider, som er småplaneter.